Så YouTube. Det er Junior Minecraft, og vi spiller Survival. Ikke Survival Games, men Survival. Og det er sæson 1, episode 1. Starten er så kedelig. Sådan. Nu ruller det. Lidt mere. Der vi gør. Ikke sprinte. Så får det med liv. Giver vi en pickaxe. Lige stenhus ind, der kommer zombier i aften. Hvor lækkert. Lækkert! Endnu mere lækkert. Den er på godt. Det er fordi, hvis man sprinter, så mister du mega hurtigt med liv. Det er derfor jeg ikke helt lige sprinter. Så er der guld. Det kan altid bruges i starten. Til fakler og de forskellige andre ting. Prøv at gå lidt lysere. Sådan der. Så det er det, der siger, når vi er hernede i minen. Når vi kommer op igen, så skal jeg nok lige sætte det fra igen, ellers er det helt vildt gammelt. Nå, der er en mine. God nyhed. God start. Og det er helt hjælpe. Så jeg skal lave en hel stik, så skal jeg også lige. Der er vist nok nu. Så vil jeg samle den der, lidt flere. Så laver vi et sværd. Torches. Så er det lidt mere træ med den, når jeg går den her. Jeg er næsten med en stor mine. Og der er de. En, to, tre. Den der skal bare ligge deroppe med. Sådan. Og cobblestone. Forkert vej. Der var lige godt det der faldt ned der. Hvis du ejer lidt der, så er jeg bare for. Yes. Så kan jeg allerede få lidt mere. Men til lige faklerne med, for dem har jeg ikke så mange af nu. Og ja. Og hvis jeg er en rigtig god server, synes jeg virkelig bare skal prøve at spille. Så prøver jeg den gerne. Og selvom det er din egen server, så spiller jeg gerne på den. Vil du være en server? Så er nok heldigvis bygge en hjerneæg. Nej, en hjerne. Der finder noget ned over.
Og jeg lægger også tekstlokeringen ud på hjemmesiden. Husk at like Facebook hjemmesiden, og det er lidt forskelligt. Og det kommer også ud som link. Det er det, jeg sagde. Det var min metode. Og den springer det. Lol, så der var nederen. Der er det hul. Kan man høre, der er en zombie nu? Der er grill. Der er noget der. Der er ikke noget der, nu kan jeg sige det der. Se, der er der nemlig også. Jeg skruer lige lidt ned med musik. Sådan der. For jeg tror ikke, I kan høre mig så godt, så derfor skruer jeg lige lidt ned. Gulv er i hvert fald okay. Jeg lige har brugt den op på den kul. Tidligt hørte jeg zombier herinde. Der er en zombie meget tæt på. Finder selvfølgelig også egen. Kan jeg få... Please nok lige en chestplate, så kan det helt fantastisk. Når jeg finder en chestplate, så har jeg nok lidt mere beskyttelse. Nu er den virkelig tæt på nu. Den klamme zombie. Jeg tror bare godt, at der er en tilbage. Så bruger jeg det. Når der er en tilbage, så brænder jeg den. Så får jeg kun lige få stikke en kylling eller to. Fem nu. 1. 3. 4. 5. Kan man bare sige, der er en til. Så er jeg nok en chestplate. Så er nok en chestplate. Sådan der. Vigtigt. Så vigtigt. Så skal jeg lige fast på det her, lige sådan der, så kan jeg lige fast. Hvis det er din på den. Så bruger jeg også. Jeg tror, jeg godt finde noget mad. Ja, så er det prøve. Så gør jeg det igen. Der. Der! Så jeg går og finde noget at eat. Jeg går ned igen. Så ser vi lidt fakler her. Så jeg var det henne. Det skal jeg i hvert fald ikke finde hen igen. Jeg tror bare ikke, der er nogen her i nærheden af mig. Nå, det bliver nok lidt op de torches. Nu er vi død sult nu.
Ja, en trappe har vi kunne lave. Hej! Lille. Fedt. Og hvordan dør den der ikke af det? Så lige se den der igen. Sådan der. Fint jok der, mand. Så er der bare ingenting hernede. Det er bare sådan en lol mine. Så lige lave min cheese plate. Okay, så sådan det er sådan, at vi skal finde ud af at spille. Hvis der kommer et dyr, så vil jeg klikke på 1. Så kan jeg klikke på 2 nemlig. Jeg må hellere skynde mig på at komme til et andet minested. Det var da ikke lige der. Nej, det gør det ikke. Form for dyr. Ikke også til skidt, det kan godt dræbe mig. Det dræber bare mig med det der. Find en ko, eller der er en dyr nu. Find et dyr, find et dyr. BB, giv mig nu en ko. Jeg ønsker dig for en ko ned fra himlen. Du ikke. LOL. Ko til. En mere ko. Der er stik pattegris. Namse. Det er godt, det der. Det er rigtig godt. Der er pattegris. Det er bare namse. Der er mere pattegris. Der er mere pattegris. Det er bare lækkert. Jeg elsker pattegris. Det er bare noget af det bedste. Der er mere. Der er mere. Der er endnu mere. Jeg skal bare ikke om at gå imens. Så hvis jeg ikke det der med at leve, men lad mig gå. Det er lige en gris. Det er det smutter. Så piller jeg lige hurtigt i den. Nej, jeg kan ikke komme op til det. Der er mad. Jeg får sådan noget masser af mad med ned i mine. Det kan sagtens overleve. Den. Krudt. Den er jeg bare 2, så kan jeg få lidt dynamit. Kom en griselyd, tak. Er der en kolyd? Det er mad, det er bare noget af det bedste, jeg ved. Nu dør jeg. Jeg er død, når jeg skal have min chestplate. Så der skal det tage liv. Jeg tror lige, jeg finder min ovn frem. Kan I høre, hvis der kommer et dyr? Men tydeligvis, hvis der kommer et dyr. Tørkings. Fedt.
Og der er lige 3 Burger King stemmer. Brug til et map. Når jeg kommer så langt. Der er mad. 2 stykker pattegris. Namsen, mand. Så her er en anden griselyd, så kan jeg sige dig. Så det er en koled eller et eller andet dyr. Alle dyr jeg ser, de kan dø. Lad det blive morgen. Lad det blive morgen. Det kan godt blive morgen lige om lidt. Kan vi ikke sådan tiden fremad? Skråstreg time. Nu kan det man så ikke. Hvis man kunne det, så ville det være fedt. Men jeg må ikke snyde. Jeg bestemmer mig selv, og jeg gider. Så den der. Lol, så spiller den også alt det der rundt om. Nej, 5. Der er 3 mere. Det er vildt lækkert med noget kød. Saftig kød. Jeg kan lige få varmet så længe den er i gang. Jeg kan lige på dig, så havde jeg det. Så havde jeg gik op det. Gulerod! Fedt, mand. Gulerod. Nu har jeg en gulerod til min far. Hvis jeg finder en hest nu, så er det vildt fedt. Så har jeg både en hest, og skal jeg bare lige have en sadel. Der er zombie. Skal jeg dræbe den der endermand for sygt? Nu dør jeg. Dræb den endermand der. Hvorfor giver den ikke mig noget? Jeg kan også godt, at jeg brugte en enderpøl, så skal jeg komme ekstremt langt væk på den enderpøl der. Det er også med miste ekstremt mange liv, men... Den kan jeg simpelthen ikke slå. Det er de der sygt klamme der, det er sådan nogle angry zombies det der. Sådan der går direkte efter en. Så helt stille, så vil jeg lige herover. Det er lige mig her, helt stille. Så vil man simpelthen ikke madløsen gøre det. Så var det så 12 minutter, så vente. Okay, det gør man så. Der er endermænd. Kan jeg lige blive op imens? Jeg skal heale mig, mens jeg gør det. Lige for fuld liv, så kan jeg lige komme afsted igen. Det kan være, at jeg har fuld madliv, men... Nå, det bliver det morgen. Nu skal jeg til de endermænd. 1 minus i madliv, det giver jeg så godt overleve uden. Skelet, det skal dø. Godt mærke den, den var rimelig nyttig. Min iron chestplate. Nej, så forsvandt den. Dammit. Hvis jeg har fået den, så er jeg sikker på den en hvor det er larmt det der. Så får jeg ikke de der klamme Sugar Kings. Så må jeg lige et attack, men så springer jeg lige selv i luften. Så bare det er sygt dumt, men lige at springe selv i luften. Ikke løb så hurtigt. Man går lidt tempo her. Så sker der så det, at man ikke mister sin meget liv så hurtigt. Så mister du ikke, så mister du kun én meget sjældent. Så fedt det er. Så finder jeg en sygt god, et godt sted, hvor der er masser af vand og sådan lidt forskelligt. Jeg har også bestemt ikke lyst, hvordan vi skal være. Hvordan det skal se ud. Jeg bestemmer, det ser ikke ud og lære. Det ser lidt dumt ud, hvis du vil lære. Det er nogle andre bloks. Der er ude for en rimelig god mine, jeg har omkring. Der er pattegris. Der er pattegris. Jeg elsker pattegris. Den gav 3 stykker der. Hvorfor han havde ikke looting og firesword.
Så er det givet godt. Hvis jeg får lidt mere. Der er mere pattegris. Mere pattegris, der også. Og mere endnu. Fedt nok. Pattegris, pattegris, pattegris. Eller jeg kan mærke, at hvis I har vel nu, så jeg dræber alle dyrene, så ja. Men vi ses YouTube. Subscribe mig og gå ind på Facebook hjemmesiden.